Jeg har haft et normalt job indtil for ganske nylig. Og med et normalt job vil det sige, at jeg har arbejdet med salg og kundeservice i over 30 år. De sidste 7 år har jeg arbejdet i den finansielle sektor, hvilket slet ikke var mig, men det var der var jobs. Og i over 20 år har jeg arbejdet med musik. Jeg har arbejdet på pladeselskaber og i forretninger og solgt musik i over 20 år. Som var min store passion, og der var jeg jo så privilegeret, at jeg fik lov til at arbejde med min hobby. Det er ikke så mange, der får lov til det, men det gjorde jeg altså. Og det er jeg meget, meget taknemmelig for. Og på et tidspunkt, jeg har altid haft interessen for det her spirituelle, og på et eller andet tidspunkt tænkte jeg, nu må der altså ske et eller andet, og der følte jeg ligesom, nu var jeg klar til at gå i gang, og jeg anede ikke, hvor jeg skulle starte henne. Så vi havde en massør ude i firmaet, som sagde, jamen prøv noget rækkehealing, fordi det kan man sgu altid. Så kan man altid komme ind i. Og vi gik så på en af de der messer, der var, og gik over til den første, som havde sådan en kursus, og bombarderede ham med spørgsmål, fuldstændig. Altså alt skulle bare undersøges, og jeg troede ikke på en snus af det der, alt skulle bare simpelthen, jeg skulle bare vide alt. Og han besvarede på de der spørgsmål meget fornuftigt, og tænkte, okay, jamen så prøver vi. Så vi tog et rækkehealingskursus, og når man sådan tænker over det, så det passede fint med, at vi var lige 2, og vi kom så med på den der workshop sådan over en weekend. Og det, der var rigtig fantastisk ved det, var, at folk, som var med, de kunne faktisk godt forholde sig til de ting, jeg sagde, at det var rigtigt, selvom jeg ikke anede, hvem de var. At man ikke bliver mindet om de her dårlige ting hver evig eneste dag, fordi så er der ingen af os, der kan fungere. Så sindet bruger meget energi på at dæmpe alle de her ubehagelige ting, vi har oplevet i vores barndom og i vores fortid. Og det trækker noget energi, det går jo fra vores almindelige energi i hverdagen. Så det, der sker, i hvert fald hos dem, der kommer her, hvis der bliver åbnet op for noget, folk ikke er klar på, så bliver det parkeret, hvor jeg beder sindet om at lægge det til side på en måde, så ikke det trækker energi, men så det er klar til, når personen er klar til at kigge på det her problem. Og det vil sige, at den energi, som det før har brugt til at undertrykke den her ting, den bliver nu frigivet til personen i stedet for. Og det kan man sagtens gøre, man kan sagtens bede sindet om det. Og nogle gange siger sindet også, jeg spørger altid, om det er okay for personen at arbejde med det her. Og nogle gange siger sindet, nej, det er det sgu ikke. Jamen, så kan jeg jo arbejde nok så længe med det, hvis sindet ikke er indstillet på at lave en forandring eller hjælpe med en forandring. Jamen, så sker der jo ingenting. Så derfor tjekker jeg altid med sindet først, om det er okay at arbejde med det her. Og der kan også være nogle gange, hvor problemstillingen er for stor, hvor man bliver nødt til at dele det op i nogle mindre bidder. Og så spørger man så ind til, okay, hvilken del skal vi så arbejde med i dag? Og så får man at vide, at det er den og den del. Fint, så er det det, man fokuserer på. Så sindet bestemmer hele vejen igennem, hvad der skal ske. Og personen sætter selv sine grænser for, hvor langt det vil gå. Jeg har... Det vil sige, hvis man har et problem, så kan det faktisk godt munde ud i, at det er mange problemer, man har, som bare blokerer på en måde. Ja. Okay. Og tingene kan hænge sammen, de kan gribe ind i hinanden, så hvis du får løst et problem, kan det godt være, at de andre også bliver løst. Ja. Så det er ikke sådan, så at der er 10 problemer, så skal du have 10 sessioner. Okay. Nogle gange kan tingene godt hænge sammen, så når du løser det ene, så bliver de andre, så smuldrer de på en eller anden måde og bliver opløst. Så det kan sagtens være tilfældet. Ja. Så det, der synes jeg er interessant, det er jo at finde ud af, hvad er årsagen til det her problem. Og det er jeg begyndt at fokusere mere på i den senere tid, end jeg har gjort før, for jeg synes, fundet ud af, at det er ekstremt vigtigt at finde ud af, hvorfor. Fordi ellers så vil problemet blive ved med at være, hvis man ikke finder årsagen til. Og der findes nogle forskellige teknikker, man kan bruge både til at rydde op i ens barndom og til at kigge på og gå tilbage og finde ud af, hvornår de her ting opleves, og hvornår de starter. Så der findes i princippet ikke nogen ting, som hypnose ikke kan gøre et eller andet ved. Nu blev det stille. De metoder, som vi lærer, har jo for vores vedkommende både været NLP og hypnose ting. Jeg har fundet ud af, at mange NLP-teknikker er ekstremt effektive i hypnose. Faktisk mere end de er i NLP. Så jeg bruger mange NLP-teknikker i hypnosen også. Og det betyder, at så har man jo både hypnose-teknikker og NLP-teknikker, så har man en rimelig stor spændvidde for at ramme et eller andet, som burde gøre en forskel. Så er der nogen, der har noget spørgsmål omkring hypnose, om bestemte ting? Traumofobier,
Æderkoppeskræk. Museskræk. Jeg har prøvet at være hypnose. Den er det stadig. Men altså, kun når de levende. Jeg er ligeglad med de døde. De er ikke gået sammen op, når de er døde. Men fandt du ud af, hvorfor du havde det? Det er noget kontrol. Okay. Fordi jeg vil jo ikke styre de der mus der. Men jeg tror, der ligger noget dybere grund, som jeg prøver at kontrol er jo en god ting, fordi der kan jo være en årsag til, at du ikke vil slippe den kontrol. Fordi hvis sindet måske har fået ud af, at hvis den slipper kontrol, så er der et eller andet, der går galt. Og hvis du er meget kontrollerende, så kan du ikke have, at det går galt. Så skal alting være kontrolleret. Og det vil sige, så har du måske fundet ud af, at hvis jeg nu slipper kontrollen, så er der noget, der bare går galt. Og så kan jeg jo ikke tillade mig at slippe kontrollen. Derfor holder du fast i den. Det er en positiv hensigt bag din adfærd. Kunne være. Jeg siger ikke, det er, men det kunne være. Så der kan være mange forskellige årsager til, at man har kontrol. Jeg har også været udsat for nogen, som har været eller har måttet tage ansvar som lille, fordi deres forældre måske har været misbrugere eller har været psykisk ude af balance, og så har de skulle træde ind og være forældre for deres forældre, måske i en alder af 5, 6, 7 år. Og det gør altså en eller anden ved folk, når de bliver 40, 50, 60 år. Så er noget, der faldt på plads. Og det oplever jeg. Har haft nogle stykker af de der, som har haft de der jobs, og de tør jo ikke give slippe i den, fordi de skal jo stadigvæk have ansvar. Ikke? Og det er typisk dem, der tager ansvar for alle mulige andre mennesker, også fordi de har været vant til altid at skulle tage ansvar. Og så kan det være svært at sige til dem, ved du hvad, så den person må altså tage ansvar for sig selv. Jamen det kan jeg ikke, fordi jeg bliver nødt til at tage ansvar. Så der kan ligge rigtig mange ting bag de der ting også. Så jeg synes, det er interessant. Selvfølgelig er det jo tragiske ting, der ligger bag mange gange, men jeg synes jo, det er interessant, når der så sker en forandring, og man kan se, der sker en forandring. Og at folk får sådan en aha-oplevelse over, okay, det var det, der gjorde det, eller det kunne være det, der gør det. En af de nye teknikker, vi har lært, er noget, der hedder konferencerummet, hvor man tager en del af en selv, hvis man har en eller anden problemstilling. Jeg havde en her for et stykke tid siden, som havde 5 dele, som hver især havde deres egen dagsorden, som ville noget bestemt, og der var ingen af dem, der arbejdede sammen. Men det resultat, at den her person var i fuldstændig kaos, fordi der var ingen målrettighed omkring noget som helst. Og den teknik med konferencerummet, den var enormt spændende, fordi der går du ind, og der kommer hver del til ugen, får lov til at sige, hvad de har lyst til, man får afdækket, hvad er det for en opgave, du har, hvad forventer du af den person, som du er hos. Og de taler frit. Altså i det her tilfælde, der kom de småsluderne ind alle sammen, da de kom ind i konferencerummet, inden de satte sig ned ved bordet og begyndte at fortælle om de enkelte dele. Det var fuldstændig som personer. De enkelte dele var blevet personificeret. Det synes jeg var enormt fascinerende, de sad der. Og så taler man med hver enkelt del, fuldstændig som om det er en person, der repræsenterer en eller anden. Og til sidst, så var det så et spørgsmål om at lave et samarbejde. Det ville de frygtelig gerne. Så det var jo fantastisk. Og så er det, når det der samarbejde er på plads, så sker der en forandring. Fordi så arbejder de alle sammen hen mod det samme, i stedet for at de hver især holder fast i det, som de nu synes er det rigtige. Så arbejder de